Jeg vil her vise, hvordan man opretter en øvelse med et billede, hvorpå der er skrevet forskellige navne, som man skal lære udenad. Jeg starter med at vælge en mappe, hvori jeg vil oprette øvelsen. Jeg klikker på mappen Anatomi, og her kan jeg se, at der ikke er nogen øvelser i øjeblikket. Jeg klikker på plus hernede, og så klikker jeg på Opret øvelse. Jeg skal nu angive, hvad øvelsen skal hedde, og jeg vil kalde den Indre organer. Og jeg klikker på Godkend. Og så skal jeg så vælge, hvilken spørgsmålstype øvelsen skal baseres på. Og her vælger jeg billede med flere spørgsmål. Her skal jeg så vælge det billede, som skal bruges til øvelsen, og jeg vælger det her. Den spørger, om jeg ønsker at skrive tekst på billedet, og det siger jeg nej til. Nu er jeg klar til at oprette forskellige spørgsmål på billedet, og det gør jeg bare ved at vælge firkant hernede under værktøj. Og så kan jeg så vælge, hvad farver de firkanter skal være. Og her vælger jeg grøn. Nu skjuler jeg de forskellige tekster på billedet, så bliver de til spørgsmål. Og det gør jeg bare ved at klikke i de to hjørner af en firkant. Hvis jeg markerer forkert, for eksempel som her, så klikker jeg bare på firkanten, og så spørger den, om jeg ønsker at slette det område, så siger jeg ja, og så kan jeg så gøre det om. Nu har jeg allerede oprettet 7 spørgsmål i den her øvelse, og så er jeg allerede færdig. Jeg klikker på Godkend, og nu kan jeg så se, at jeg har oprettet en øvelse, der hedder Indre organer med 7 spørgsmål. Hvis jeg klikker på øvelsen, så starter øvelsen med det samme. Her kan jeg se, at den her firkant er markeret med en rød cursor. Og jeg skal nu se, om jeg kan huske, hvad det her det er. Og hvis jeg klikker ned på vis svaret, så bliver firkanten her gennemsigtig, og så kan jeg se, at det var leveren, det her. Hvis jeg kan huske det, så klikker jeg plus, og hvis jeg ikke kan, så klikker jeg på minus. Jeg klikker på minus. Nu er den her firkant markeret, og jeg skal nu se, om jeg kan huske, hvad det her det er. Og det er så mavesækken, og jeg klikker på vis svaret, og jeg kan så se heroppe, at det var mavesækken, så jeg klikker på plus. Jeg går ud af øvelsen. Så let er det at oprette en øvelse baseret på et billede, som har forskellige ting navngivet med tekster.